en anden ude i Kusk, som har været deres bedste spiller i dag, også selvom han har lidt rigeligt med bolden. Patrick Olsen her til Kaufmann, og det er godt sat ind. Fremragende opspil. Lige pludselig gik det lidt hurtigt for første gang næsten i kampen. Det virker faktisk som om, at han kigger den anden vej, Patrick Olsen. Der han har afleveret, ja. Han kan vækfinde den, og så spiller han altså Kaufmann fri i dybden. God afslutning af Kaufmann. Nærmest ikke. Helt kampen, og så sender han altså bolden. Og sæt tryk på ved en anden bolde her til sidst. Og så har vi med sandt den udligningen. Det er helt vildt, det de leverer her. Med en fornuftig bygge op. Kusk med venstrebenet ind af skrue. Han har altså 6-7 skridt baglæns, Kaufmann. Det er ikke meget, meget svært. Så godt hælde, det der. Meget, meget svært at få kraft på, men den er så præcis. Og så bliver den bare så lang for Milic. Men også passiv forspil, men fred være med det. AaB's fortælling omkring den her historie, det bliver ikonisk. Det er det. Hvis de får et point her, AaB, så ja, må vi bare se, det er så fantastisk. Så du reaktionen fra Kaufmann? Men det er jo ikke fordi, de har krævet helt vildt mange chancer. Nu kan de lukke kampen her, Kaufmann. Ja, det kan de. Kaufmann! Slaget til AaB, de vinder! De vinder i Herreslev! Sønderjyskes stadion er nærmest tømt, altså de vandrer ud, folk. Kaufmann med stor selvfølgelighed sparker den her ind. Slår, banker på fart og sætter den bare lige så naturligt ind. Han har virkelig også fået et gennembrud her i kampen. Jeg var bange for, at han blev skadet hernede. Lukas Andersen igennem, han chipper den afsted. Holder kortet i kampen af AaB i front. Det er Olsen, og det er Andersen, der står for forarbejdet. Kæmpe afstand her mellem bakker og midtstopper. Lukas Andersen, den her var ikke gået ind, hvis ikke Olsen havde været over den hurtigt. Men lige finde ud af, om vi skal gøre et eller andet helt anderledes, eller om vi skal skifte mere en ting. Tak. Det er fint. Forsum, og det bliver styret i kassen. AaB er tilbage. Scoringen er godkendt. Lad os kigge på det. Er der ikke offside på Kaufmann i hvert fald? Overhovedet ikke. Nej, den bliver styret. Ingenting overhovedet. Ej, hvor han også bare fox in the box, Kaufmann. Glimmerne lader Kaufmann, der er dobbelt målscorer igen for anden kamp i træk, efter han har været ude i en enkelt kamp med skade. Den 18-årige angriber får virkelig sat nogle streger under sine kvaliteter som targetmand og boksspiller her.